Ja, for min kone gik i bogklub. Det var ligesom sød musik. Hun tog af sted hver onsdag, mens jeg så Champions League. Ja, jeg ved, at bøger inspirerer, men hvor meget, det vidste jeg ikke. Hun læste 50 Shades of Grey, og andet af det der husmor-erotik. Så min kone, hun kom smukket hjem fra byen, og sagde, fra nu af, så står der SM på menuen. Og vil man bevare husets fred, så må man bare se og følge med. Ja, jeg gjorde også, som der blev sagt, og jeg prøvede faktisk også at tage en med magt, man. Jeg må sige, at jeg blev en smule tøven. Ja, det var den gang, hun kom hjem og sagde, at for nu af, der skulle jeg til at smække hende i røven. Jamen, ærligt talt, det kan godt give stress at se sin kone på snart 50, der for øvrigt ikke kan kaldes for let, kun iført G-strækker og korset. Jamen, hun synes, det er frækt og giver sådan en særlig følelse. Jeg synes mere, hun mindede om en rullepølse. Det er fandme ikke i orden, det er bare ikke okay. Mit liv, det er blevet et helvede efter 50 Shades of Grey. Denne SM-bog, den har ændret alt vores hjem. Det ligner ikke mere vores. For eksempel inde i skabet, der hænger der piske. Og inde i stuen, der står et kors. Og vi får aldrig mere besøg. Man kan jo ligesom heller ikke rigtig invitere nogen, der hele hjemmet ligner et torturkammer fra en spansk inkvisition. Men det værste, det er alligevel af vores sovekammer. Det kan jeg knap kende. Jamen, der står en gabestok i sengens ene ende. Og vi har seks gynger i loftet, og vi har kæder i en strop. Ja, den eneste fordel var, at jeg fik noget fred og ro, da jeg skulle stå der og bore det hele op. Men da vi så hang der, og vi skulle til at fjolle, ja, så var der åbenbart meget mere vægt på end gyngerne, de kunne holde. Ærligt talt, jeg vil godt gøre min kone glad, men jeg vil egentlig hellere have en mad, og så er det fandme noget møg at gå omkring i det der latex-tøj. Ja, det er besværligt, og det strammer alle steder. Men det værste er alligevel, hold nu kæft, hvor man sveder. Det er fandme i orden, det er bare ikke okay. Mit liv, det er blevet et helvede efter 50 Shades of Grey. Ja, sådan er et voksen forhold. Sådan er det jo i dag. Ja, så må man jo lytte til sin partner og give, hvad de vil have. Lige nu, der står konen derhjemme låst fast til en gabestok. Gud ja, nu kan jeg jo gå til fodbold og slippe for al hendes eventlige brok. Yes! Okay, helt ærligt, mand. Nej, det er sådan.